conçus exclusivement pour le plaisir de conduire. D'autres pour devenir une référence en matière de confort. D'autres encore pour être synonyme de qualité ou de sécurité. Il existe maintenant une voiture qui vous garantit tout cela à la fois. Nouvelle Renault Laguna. On n'est jamais trop exigeant. Uanset hvor god du er til fransk, bliver du nødt til at køre den for at forstå det hele. Nogle gange er det bedste i verden bare at komme hjem. Kom hjem til Kanal Digital. Kom hjem til de bedste tv-oplevelser. Så kan du se TV2 Zulu, TV2 Charlie og en lang række andre populære tv-kanaler. Bestil direkte på kanaldigital.dk eller ring 70 13 21 21 og få Family-pakken for under 10 kroner om dagen. Kanal Digital. Kom hjem til de bedste tv-oplevelser. Hej. I dag skal vi snakke om... Hvad er der galt med dig, Snor? Jamen, jeg kan simpelthen ikke få mig selv til at ringe det Stofdukkeforbund og fortælle dem derinde, at jeg har fundet en billigere A-kasse. Den klarer vi. Man kan gå ind på nettet og udfylde et skema, og så klarer vi resten. Vi klipper gamle bånd over med et smil på læben. Wow, pas lige på med den saks der. Man kan blive sin fagforening, og man kan ovenikøbet beholde sin anciennitet. Anciennitet? Er det ikke noget med at gå på lokum og sådan? Nej, det er sanitet, og det plejer vi ikke at blande os i. Det styrer du helt selv. Så det er snorlige træfjæs. En uafhængig A-kasse, der er fri for politik, fri for religion og fri for høje priser. Det kan du få på ase.dk eller 70 13 70 13. På lørdag er der jackpot i Lotto. 21 millioner til 7 rigtige. Og jokeren er løs med 14 millioner. De bedste folk. De bedste varer. I det perfekte teamwork. Med et fælles mål. Vi vil være billigst. Bærbar PC fra Packard Bell med 2 GB RAM, 160 GB harddisk og webkamera til kun 4.444. Stationær Packard Bell PC med 250 GB harddisk til kun 2.799. Det er dumt at betale for meget. Kunde nu på cbbmobil.dk og få 200 kroner i taletid for 49 kroner. CBB Mobil, så nemt kan det gøres. Nå, vi er kommet sent i skovsen. Det er jo til en gave til min fødselsgave til min kæreste Gers. Så spørger jeg jo så ind til Gers behov der. Nu står jeg helt så. Jeg kan jo ikke engang huske, hvor det var, vi fandt frem til. Når vi kender dig, kan vi råde dig til den bedste handel. For eksempel Brown Shaver og Blædelig og Vaskbar nu 549, spar 450. Skovsen, den bedste handel. Kan man få mere liv i bank og forsikringsfolk? Nu har vi ekstra høj indlånsrente i Almindelig Bank. Altså flere penge for dine penge, hvis du handler hurtigt. Prøv at høre her, det skal vi have lidt mere liv i det der. Du må gå efter mig. Du skal sælge varen. Prioriter god service højt. Og netop nu, så har vi en ekstra høj indlånsrente i Almindelig Bank. Nå? Og netop nu har vi ekstra høj indlånsrente hos Almindelig Brand. Altså flere penge for dine penge. Prøv lige at sætte lidt mere stemme på i første omgang. Hos Almindelig Brand vil du møde... Det går slet ikke. Næste sæt. Det kan jeg slet ikke. Nu kommer det. Altså, hvis du handler hurtigt. Få mere liv i dine finansielle forhold. Lige nu tilbyder vi 5% i indlånsrente. Ring til Almindelig Brand på 70 12 75 00. Bestem over dit tv med Zaptor. Du får knivskarpt billede, mulighed for at vælge nye tv-pakker og lege film direkte fra sofaen. Bestiller du nu sammen med en tv-pakke, får du bredbånd for 0 kroner per måned. Ring nu på 88 30 30 30. Zaptor. Nu bestemmer du. Endetarmsbesvær er
er måske ikke noget, man skilter med. Men anal kløe, irritation og andet ubehag er meget mere almindeligt, end du tror. Ikke mindst i forbindelse med hæmorrider. Med den nye AC3 Comfort findes der nu en enkelt måde at behandle disse problemer på. AC3 fås nu på apoteket. Slip for problemerne og prøv AC3 Comfort. Skift til Shaker Extreme og få ekstremt meget taletid, sms og MMS. Og så kan du få en Samsung oven i bøtten til kun 99 kroner. Extreme! Sometimes I feel like a child. Sometimes I feel like a child. Genopdag din indre drengerøm. Prøv en sjovere familiebil hos Seat. Bestil en prøvetur på Seat.dk eller via sms. Send Seat til 1277. What are you doing here? En formodet morder Look at you, you're out of control. Get it, old man! findes myrdet. Need a shot from directly above. Nu er der kun Kevin Donovan was given the last rites. sandheden tilbage. What about you? Any dazzling insights you'd like to share? Criminal Intent. Søndag kl. 20 på TV2.